Leila her. Velkommen til. Jeg vil nu guide dig igennem en meditation, jeg kalder regnbuemeditation. Og denne her regnbuemeditation er rejsen, hvor vi arbejder os igennem alle farverne i regnbuen, men fra den røde, op igennem den orange, igennem den gule, den grønne, den blå, den kongeblå, den violette og farven magenta. Det er mere, så du er klar over, at jeg arbejder med de her 8 farver, og du vil høre mig tale omkring de her 8 farver. Eller guide dig igennem dem. Og så er det en god idé, at du enten sætter dig eller lægger dig godt til rette, så du er klar til at meditere. Og når du har sat dig godt til rette, eller lagt dig der, hvor du nu skal ligge, så lukker du blidt øjnene. Og til at starte med, der har du bare lige opmærksomhed på din vejrtrækning. Trækker vejret ind igennem næsen. Ånder ud igennem næsen. Blidt, stille og roligt. Det kan også være, at du tager 3 dybe indåndinger helt nede fra bunden af dine lunger, udvider brystkassen, trækker en masse ilt og god energi ind gennem næsen, ånder ud igennem næsen. Det er for lige at finde ro og lige gøre dig klar til rejsen ind i alle regnbuens farver. Stadigvæk har du opmærksomhed på bare at trække vejret. Det er det vigtigste i enhver meditation. Forestil dig så nu, at rundt om dig er alle farverne i regnbuen. Det fylder det sted, hvor du er. Det kan også, at du fornemmer, du ser fra dit indre blik, at du står inde i en regnbue. Det er helt op til dig, hvad du fornemmer, eller hører, eller ser. Det kan også være, at du slet ikke ser noget, eller fornemmer noget. Og det er helt, som det skal være. Alt er lige, som det skal være. Alle farverne i regnbuen er rundt om dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så risler de igennem dig. Ind igennem næsen, hele vejen ned igennem kroppen. De løsner og renser og opløser alt det, du ikke længere har brug for. Gamle spændinger, tanker, der kommer og går, følelser, der pludselig dukker op, sidringer eller stemninger i kroppen. Bare lad det komme, mens du blidt trækker vejret ind, ånder ud, og lad alle farverne i regnbuen løsne, rense, opløse, og gøre det, du har brug for. Stadigvæk har du bare opmærksomhed på din vejrtrækning. Trækker vejret blidt ind. Ånder ud. Når du er klar. Du fortsætter med at trække vejret ind. Ånder ud. Og lad alle farverne i regnbuen gøre det, du har brug for lige nu. Så bliver rummet omkring dig fyldt med den røde farve. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du automatisk den røde farve med ind. Og den løsner og renser og opløser spændinger, uro, hvad det nu er, den kan gøre for dig i dag. Vi er i gang med at tage rejsen igennem hver eneste farve, og lige nu er det den røde farve. Og hver gang du trækker vejret ind, så det er den røde farve, der løsner, renser, opløser. Og hvis du mærker sådan uro i benene, fødderne, lårene, ballerne, så er det bare den røde farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Og det eneste, du gør, det er, at du blidt fortsætter med at have opmærksomhed på din vejrtrækning. Trækker vejret ind.
Ånder ud. Trækker vejret ind. Ånder ud. Så fortsætter du blidt ind i farven orange. Den fylder nu hele rummet omkring dig. Og hver gang du trækker vejret ind, så er det den orange farve, der skyller igennem din krop, igennem dig. Masser af orange farve ind. Løsner, renser, opløser. Alt hvad den kan. Og hvis du lige nu mærker, at det spænder op i underlivet og om i lænden, så er det bare den orange farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Og du fortsætter bare med at trække vejret, mens den orange farve blidt løsner, renser, opløser alt, hvad den kan. Endnu mere orange farve ind. Løsner, renser, opløser. Endnu mere orange farve ind. Løsner, renser, opløser, mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen, ånder ud igennem næsen. Så bevæger du dig videre ind i den gule farve, fylder alt omkring dig, det rum du er i. Og det gør ikke noget, du ikke kan se den, eller høre den, eller fornemme den. Den er der. Masser af gul farve ind, igennem næsen, når du trækker vejret ind. Og hver gang du ånder ud, så slipper du alt det, du ikke har brug for. Og hvis du lige nu mærker, at det ligesom giver sommerfugl i maven, i solar plexus, eller at du mærker, at det stikker lidt i om i ryggen, spænder, så er det bare den gule farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Og det eneste og mest blide, du kan gøre, det er at trække vejret. Trækker vejret ind igennem næsen. Ånder ud igen, når du er klar til det. Fortsætter med at trække vejret ind. Ånder ud. Og lad den gule farve gøre det, du har brug for lige nu. Den løsner, renser, opløser, mens du blidt bare trækker vejret ind, ånder ud, trækker vejret ind, ånder ud.
Så bevæger du dig videre ind i den grønne farve, som nu fylder hele rummet omkring dig, der hvor du er. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du helt automatisk den grønne farve med ind, ind igennem næsen. Og den løsner, renser, opløser masser af grøn farve ind, grøn energi, løsner, renser, opløser. Og hvis du lige nu mærker det omkring hjertet, det spænder i brystkassen, eller hjertet hopper lidt ekstra, det gør måske lidt ondt om imellem skulderbladene, så er det bare den grønne farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Så du igen kan trække vejret frit, fylde lungerne med god ny ilt, masser af grøn farve ind, løsner, renser, opløser, mens du blidt bare trækker vejret ind. Ånder ud. Trækker vejret ind. Igennem næsen. Ånder ud igen. Endnu mere grøn farve ind. Løsner. Renser. Opløser, mens du blidt trækker vejret ind. Ånder ud. Så fortsætter du ind i den blå farve, som nu fylder rummet omkring dig. Og hver gang du trækker vejret ind, trækker du helt automatisk den blå farve med ind. Masser af blå farve ind, løsner, renser, opløser. Endnu mere blå farve ind, løsner, renser, opløser. Og hvis du mærker, at det strammer til i halsen, ligesom om du har lyst til at rømme dig, så bare gør det. Det kan være, at det presser hen over skuldrene. Det stikker lidt i nakken. Så er det bare den blå farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Det kan også trække op i kæberne. Og det er bare den blå farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Så lad den arbejde, mens du blidt trækker vejret ind. Igennem næsen. Ånder ud igennem næsen. Masser af blå farve ind, løsner, renser, opløser, mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen, ånder ud igennem næsen. Så fortsætter du rejsen ind i den kongeblå farve, sådan en midnatsblå farve. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du farven med ind. Den er rundt om dig. Den fylder det rum, du er i. Og hver gang du trækker vejret ind, så trækker du farven med ind. Du trækker masser af kongeblå farve med ind. Den løsner, renser, opløser. Masser af kongeblå farve ind. Løsner, renser, opløser. Endnu mere kongeblå farve ind. Løsner, renser, opløser. Mens du blidt trækker vejret ind igennem næsen. Ånder ud igennem næsen. Og du mærker, det spænder hen over panden, bag dine øjne, ind i ørerne.
så er det bare den kongeblå farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Så lad den arbejde, så du kan slippe de spændinger, du har der. Og du fortsætter bare med at trække vejret blidt ind igennem næsen. Trækker vejret ind igennem næsen. Ånder ud igen. Så fortsætter du ind i farven violet. Den er rundt om dig. Den fylder hele det rum, du er i. Og hver gang du trækker vejret ind, trækker du helt automatisk farven med ind. Ind igennem næsen. Og den løsner og renser og opløser alt det, du har brug for. Hvis du mærker det som sådan sitrende i hårrødderne om i nakken, så er det bare den violette farve, der er ved at løsne de spændinger, du har der. Det kan være tanker. Masser af violet farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Endnu mere violet farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Endnu mere violet farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Mens du blidt trækker vejret ind. Igennem næsen. Ånder ud igennem næsen. Blidt trækker du vejret ind. Ånder ud. Så bevæger du dig nu ind i farven magenta, som fylder hele rummet omkring dig. Farven magenta er sådan en pink-lignende farve. Og hver gang du trækker vejret ind, ind igennem næsen, så løsner og renser og opløser den alt, hvad den kan. Masser af magenta farve ind. Løsner, renser. Endnu mere magenta farve ind. Løsner, renser. Opløser, mens du blidt bare trækker vejret ind igennem næsen, ånder ud igennem næsen. Masser af magenta farve ind, løsner, renser, opløser. Endnu mere magenta farve ind, løsner, renser, opløser, mens du blidt trækker vejret ind. Ånder ud. Endnu mere magenta farve ind. Løsner. Renser. Opløser. Hvis du mærker det som sitringer uden omkring dig, som gnister i luften, så er det bare den magenta farve, der er ved at løsne de spændinger, der kan være der. Det eneste, du gør, det er, at du trækker vejret ind. Ånder ud.
Så har du været igennem rejsen i regnbuens 8 farver. Forestil dig så nu, at alle farverne i regnbuen er tilbage rundt omkring dig. Det kan være, at du fornemmer endnu mere nu og meget stærkere, at du står inde i regnbuen. Alle farverne er i hvert fald rundt omkring dig. Og hver gang du nu trækker vejret ind, så fylder du dig nu med alle farverne i regnbuen. Helt ned for under fødderne af. Og op igennem kroppen bliver du nu fyldt med alle farverne i regnbuen. Og det sker ganske automatisk ved, at du trækker vejret ind. Så trækker du alle farverne med ind. Og de fylder dig med det, de nu kan fylde dig med i dag. Masser af god, nærende regnbueenergi fylder hele din krop nu. Og det eneste, du gør, det er at trække vejret ind. Og ånden ud. Så er det ved at være tid til at vende tilbage. Og det kan du eventuelt gøre ved at tage 3 dybe, dybe indåndinger. Helt ned for under fødderne af. Endnu en. Og den tredje dybe indånding. Og på den tredje udånding vender du stille og roligt tilbage. Måske har du lige brug for at strække kroppen. Bevæge hænder og fødder. Og når du er klar, kan du åbne øjnene. Og lige når du har åbnet øjnene, så bare lige lande og lige være opmærksom der, hvor du er. Lige at lande i dig selv igen. Anerkend, at du har mediteret. Og mærk måske en ekstra gang, hvad har den givet dig i dag? Den her meditation kan du bruge hver eneste dag, hvis du har lyst. Jeg ønsker dig i hvert fald rigtig god fornøjelse med regnbuemeditationen. Ha' en dejlig dag.